Vi har nu fået monteret dækket på fælgen, og vi skal til at afbalancere det. Og vi prøver at se, om Gert han også kan det her. Så værsgo til dig, Gert. Tak for det. Det første vi skal gøre, når vi skal have afbalanceret hjul, det er, at vi har nogle forskellige konusser her, som svarer til hullets størrelse i fælden. Og der finder vi den konus, der passer bedst herinde i, så vi får centreret dækket rigtigt på afbalanceringsmaskinen. På med konusen og op med dækket. Og så for at få det spændt godt fast. Så kører det ind over konusen og bliver centreret samtidig med, så det sidder helt lige. Det første vi skal have justeret, når vi skal til at stille maskinen, det er, hvor lang afstand er der fra hjulet og ind til maskinen. Og her 8,5. Det styrer vi på de to første knapper her. Op og ned, hvor vi kan se, at den regulerer 8,5, og vi målte 8,5 på den her. Det næste, vi skal indstille, der skal vi bruge den her, og det er simpelthen bredden på selve fælden. Herinde fra. Og så over til den anden side, og den kan vi se, den viser 6 tommer. Det skal vi så have justeret her, hvis man er lidt i tvivl om, hvad det er. Kan man se her, at det er simpelthen bredden på fælden derimellem. Og den skal vi have justeret til 6 tommer. Det næste vi kigger efter, det er højden på selve fælden. Og det fremgår tydeligt af dækket, når man finder mærket. Et R14, altså en 14 tommer fæld. Det går vi over og indstiller på den sidste her. Vi kan igen se 14,5, 14, og det var 14 vi læste. Så er vi faktisk klar til at afbalancere. Så vi lukker her, så der ikke er nogen, der kommer til skade. Og så starter vi. Og så kører dækket rundt. Og når det er færdigt, så melder det tilbage. Og her kan vi se, at vi skal bruge en 21 grams og en 26 grams klods. Det runder vi så op eller ned i det her tilfælde, så det hedder 20 og 25 gram. Nu skal vi så have fundet placeringen af de 20 gram. Og det gør vi ved at rotere med dækket, mens vi ser her. Når den kommer op og kvitterer med fuld streg, så ved vi, at klokken 12 på indersiden af dækket skal vi sætte de 20 gram fast. Sådan. Ligeledes havde vi på den anden side, ydersiden af dækket, hjulet, der havde vi 25 gram, og der drejer vi til den kvitterer med fuld, finder en 25 grams klods, og den sættes vi igen på klokken 12, denne gang på ydersiden af hjulet. Sådan. Så lukker vi skærmen og kører en ekstra gang, så vi er sikre på, at den står på 0. Sådan. Så er vi færdige med at afbalancere. Imponerende, Gert, at det kan lade sig gøre. Tak for det. Velkommen.